Og velkommen til sæson 3, episode 4 af podcasten. Vi skal lige have slukket musik. Det er klassenummer, men vi kan ikke tåle copyrighten. Tusind tak, fordi du er så sød at tune ind på podcasten her. Du lytter til Peter Bentsen, Niklas Vestergaard, Dan Risgaard. Og mig, Morten NP. Vi sidder endnu en gang i Gildeleje, i det overdådige sommerhus, vi har lånt af min klient Line og Handværk. Og ja, jeg kan lige så godt disclaimer, sige det allerede. Vi kommer til den del af sommerhusturen, der skulle ske. Vi begynder at drikke. Simpelthen. Det var uundgåeligt. Det må vi sige. Vi er i et sommerhus. Ja. Der er vi lige skal have en fælles skål, det er blevet en skal vi lige skål? Skal vi lige, jeg skal salut. Køre hjem i aften, så jeg er på Pessimax. En stormfuld aften. Jamen, ja, skål. Der er vi her nu. Så skål for ja, det er fesen herovre. Ja, det er lidt fesen. Det er fesen herovre. Men, er vi med? Nej. Skål, de her. Bag kameraet og linsen. De her. Skål. Ja, skål. Skål. Du drikker også, ikke Anders? Jo, men jeg får lige lidt kaffe. Klokken er over 6. Skål for det. Skål. Jeg skal og du også på arbejde. Til. Og hvis du sidder derude med en proteinshake i hånden eller lignende, så skål til dig, og tusind tak, fordi du lytter med. En tak skal også lyde til dagens sponsor, HelloFresh. God gamle. Altså, madkasseløsninger, der bliver sendt direkte hjem til dig en gang om ugen. Madkasseløsninger, ja. Madkasseløsninger. Det kan man godt kalde det. Jeg har kaldt det 3 afsnit, så det håber jeg. Nej, mad i kasser, ikke madkasser. Nej, jeg har sagt mad i kasser. Men det er fedt, du retter mig her i fjerde episode. Mm. hvad hedder det? Hvad hedder det egentlig? 3 til 5. En måltidskasse. Måltidskasse. Jeg har tænkt over det, men jeg vil ikke sige noget, fordi jeg har rettet med nytårsfortsæt og det der, så jeg kunne ikke rigtig blive ved. Og det vil også være træls, at jeg i hver episode skal tvivle på. Prøv at se, hvordan han lige holder mikrofonen. Ja, undskyld Morten, men se, hvordan Daniel han holder mikrofonen op, så han kan slappe af med hans pæks. Den B-skål der bare sidder og holder. Det er satme smart, det der. Fortsæt, Daniel. Continue. Ja, fortsæt Morten. Jeg kan jo ikke fortsætte. du ved, hvordan det er, når der kommer rødvin på bordet. Ja, men sådan er det jo. Afbrud. Noget rødvin går virkelig godt med, det er selvfølgelig HelloFresh's mange aftensmadsretter. Og hvis du godt kunne tænke dig at spare op til 725 kroner, så brug rabatkoden FITNESS inde på deres hjemmeside. Du kommer til at støtte your boys, hvis det er, og du sparer dig selv nogle money. Og hvad er der ikke bedre end det? Så tusind tak til HelloFresh for at sponsorere dagens episode af det segment, vi kalder... Der kører som monopolet. Okay. Det der sker er, at der er en af, ikke Niklas' klienter, men en Niklas. Der er en kollega slash veninde fra... Lad nu være. Det er sådan lidt underligt forhold. Han ved ikke engang selv, hvad det er. Du har nævnt hende mange gange nu, synes jeg. Og du ikke. Altså. Men hun skriver til mig. Den vil jeg gerne lige have med. Det må jeg sige. Ja, hun skriver nemlig ikke til mig. Nej, hun skriver til mig. Morten. Du har sådan en god Mads Steffensen stemme, og den ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal tage, men jeg tænker, det er kompliment. Jeg synes, jeg skal tage positivt. Det skal tage positivt. Nu har jeg jo et screenshot af beskeden, og så meget ros er der slet ikke. Så prøv at læse den op, Niklas. Den starter bare med, jeg har en idé. Ja, hvad kommer så, Niklas? Til ved jeres næste, der køres episode, kan handle om. Ah, pis. Læs det op, Niklas. Kom så. Du skulle blive. Jeg var start synes, at du nogle gange lød lidt irriterende. Nej. Så kan du ikke prøve at imitere Mads Steffensen i stedet for, at han har så dejlig en stemme. Du måske prøve at læse. Det er faktisk rigtigt. Nej, det er faktisk rigtigt, det Morten siger. Det er mig, der ikke kunne læse i rødvinen. Det ved jeg godt. Men inden at vi dykker ned i nogle af de dilemmaer, I har sendt ind, så skal I selvfølgelig følge os ind på Instagram, fordi det er der, vi indsamler dilemmaerne. Men i The Spirit of Summerhouse... episoderne, så starter vi med en lille dyrehistorie. Og det der sker, vi skal ned og hente pizza, Peter og jeg. Nå. Det er løgn. Har I mødt der er du. I møder et dyr. I mødt dyr på vejen. Vi har mødt et dyr på vejen. Vi møder en meget, meget hvid hund, der kommer løbende. For i vejen er det jo mørkt. Vi har godt nok lys på, men pludselig så kommer der... vi har lys på bilen. Jeg er ikke stærk i dyreracer, men det er en hund. Det kan vi godt sige. det får vi lynhurtigt konkluderet. Jeg er ikke stærk i hunden, ja. Men det er en hund. Men det er en hund. Ja, det er sådan en sød lille bomuldssatan, tror jeg. Ja, ja. Hvid. Og den løber så glad hen imod os. Du er ved at jorde den over, faktisk.
Men vi holder lige ind og prøver sådan at... Og jeg prøver lige at gå ud. Der kommer nemlig ikke nogen ejer af den efterfølgende. Og den har ikke halsbånd på, hvad jeg lige kan se. Så det vi ved faktisk ikke... Ja? Stop, hvad jeg lige, hvad jeg lige kan se. Peter, han er sådan ret observant med de hunde der efterhånden, fordi han har et gammelt barnetraume. Som man lige bliver nødt til. Jamen, det er sådan sandt. Det er sandt. Ja. Det er sandt. Og det er jo... Fordi du satte den stakkels hund i et... voldsomt farligt miljø. Ja, det gør jeg. Og nu samler vi alle episoderne sammen. Full circle. Ja, ja. Full circle, thanks. Ja. Men fortsæt. Morten, du havde noget mere at fortælle? Nej. Okay, I see what you did there. Ja. Drik dit vin. Yes. Og... Var det den historie? Det var faktisk bare det. Ja. Wow. Vi skulle... Nej. Cool story, bro! Shit, man! Jeg tænkte også, dengang du starter, så tænker jeg... Så en hund på vejen, er det? Ja, den havde sgu ikke nogen ejer. Det build-up. Jeg ventede på sådan, vi så en hvid hund. Jeg spotter lige den ikke halsbånd på, indtil morgen han bare pløjer den over den dør. Ja, eller ejeren kommer, og I kører ham over, eller et eller andet. Ja. Der sker ikke. Der er jo ikke nogen ejer. Vi vender simpelthen om for at finde den. Ja. Den er væk. Vi snakker også med en mand, og han... Ja. Han ved ikke en skid. Han leder efter en hund, han ved ikke, hvor den er. Ja. Og siger, vi har også lige set en hund. Ja. Og så kører I videre. Ja, ja. Men, det er en actionfyldt aften for jer to. Ja. Det må man sige. Altså det der sker, det er jo, når man sidder i Gilleleje på den her sæson, så sker der jo ingen skid. Altså der er cirka 2 måneder, hvor det peaker heroppe, ikke? Der var et æren. Ja, det er rigtigt. Der, ja. Det er rigtigt. Der det var lidt federe også. Historie. Det er sjovt, det der, ikke? Når man, det er sådan en forestilling, jeg har, at når man bliver gammel og har haft den samme kone i 50 år, ja, så tager du ikke... Ja, føj, Peter. Det kommer jeg aldrig til at nå, jo. Jeg skal i gang nu, så køber man sommerhus og tager i sommerhus, og man snakker ikke rigtig sammen. Udover, at der lige er den der ene historie. Jeg så en hund. Nå, den var hvid. Okay, var det det? Nå, der var ikke nogen ejer. Ej! Hvad gjorde du så? Nå. Ja. Jamen, jeg spurgte en mand, og så kørte de ellers bare videre. Nå, det var ikke hans hund. Nej. Og det er det, de får sagt til hinanden hele weekend. Og så siger hun, det er sådan en forestilling, jeg har. Nå, men fik du kogt kartofler? det kunne da godt have været, over ved naboen af, over ved Karsten. Karsten er lige hans hund. Ja. Det er over ved Jan, ham med aben. Kan vi lige få en skål på full circle? It's like a circle. Jeg er brandvarm. Ingen forstår det. Det var en tidligere episode. Ja. Folk skal se alle 4 afsnit. I træk. Og vi ved godt, den forrige var 2 timer lang. Sådan er det. Så må man fange referencerne. Ja. Altså der må man sgu følge med. Må du være dedikeret, ikke? Der kører sig monopolet. Altså man godt... Det Peter han sidder derovre til sådan... Hold da kæft, man. Nej, men det er en lorte historie, den med hunden. Vi skal bare videre. Vi skal rende graven frem, så vi kan grave ud af den. Det er et build-up af en anden verden. Ja, jamen, du trækker mig ned i et hul med den hundehistorie der. Jeg prøver at være lidt sjov med Jan og Aben, og tænker, så kom, skal vi mandes med. Ja, der kører sig monopolet, ikke? Ja. Som Ibsen, så ved den historie også. Skal vi er det drenge fra Angora? Nej, Mikke Øgendal, eller hvad er det? Og det er tak for jer. Står nede på havnen der. Ah, med det der. Åh, oh, det er sikkert det med det crazy hår. Vi har jo den samme hairline jo. Og dagens afsnit er sponsoreret af Turkish Hairline. Fuck, det er godt det der, Mikke Øgendal. Nej, hvor sjovt. Vi har startet podcast med 100 referencer til de andre episoder. Folk sidder bare sådan, og er målløse om den anden side af skærmen. Det her, det skal ikke være den første episode, man ser. Så hvis du er ude, sidder derude og lytter for første gang, så vil Peter selvfølgelig gerne undskylde for den hundehistorie, jeg åbenbart kommer op med, der er så ringe. Han nu sidder og græder derovre. Ja. Din Tinder-profil skal lige opdateres til, jeg har grædt 2 gange. I mit liv. I mit liv. I mit liv. Det er bare det, der hvad hedder du? Niklas, kan vi ikke få nogle scenarier? Ro på rødvin, nå, ikke? Ja. Hvad hedder det? Jamen, folk er med på, hvad masse monopoler er. Eller til dem, der måske ikke ved, hvad det er. Det er jo, at det er sådan en brevkasse, hvor folk kan skrive ind med en eller anden form for scenarie, hvor de skal tage stilling til et eller andet. Det kunne være noget med et forhold. En eller anden situation, hvor de ikke helt ved, hvad de skal gøre. Og så kommer Mads og hans panel med nogle
forskellige pros and cons og forskellige meninger til, hvordan man ligesom kan gøre det. Og det var det, vi tænkte, at vi også lige skulle kaste os lidt ud i. Og der fik vi nogle spørgsmål ind fra lytterne. Og jeg tænker, vi bare kaster os lidt ud i det. Kan vi ikke se, kan du finde en god dyb en? Jamen jeg tænker, vi starter med hende, der foreslog, hvad hedder det, konceptet. Fordi ja. hun har tre. Jeg kan ikke læse den sidste besked, Morten, på screenshotet, så det kan godt være, du skal finde på et tidspunkt. Men jeg kan lige åbne op på den første. Så, der er en, der spørger, hvordan fortæller jeg ham, hende, kunne vi så også omformulere den, der gerne vil lære mig, nej, skud, hvordan fortæller jeg ham, der er fyren, der gerne vil lære mig at skulderpresse, at jeg ikke behøver hans gode råd, og se ham lave 10 reps samtidig, mens han åbenlyst flexer, I ved en afvisning samtidig med en tak, men nej tak. Fanger den her? Ja. Jeg hørte slet ikke efter. Skal vi prøve at omformulere det? Så hun får hjælp af en fyr, og hun er ikke interesseret i at få hjælp af en fyr. Ja, han hjælper hende med et overhead press. Se ham lave. Og han prøver at spille smart imens. Ja. Mens han åbenlyst. Han flexer også tydeligvis, når han laver hans overhead press. Ja, okay. I håber om, at hun synes, at det bare, det kan noget, sådan flex. I ved, en afvisning samtidig med tak, men nej tak. Ja. Okay, så han vil både hjælpe, men han vil også gerne score. Ja. Og det er et kæmpe nej til begge to. Du skal ikke hjælpe, og du skal ikke prøve at score, for det tror jeg, det er happen. Lad os prøve. Oh, ja. Har I nogensinde været i en situation, altså, hvor der er nogen, der har approachet jer? Eller har I prøvet at approach en kvinde? Jeg synes, det er så... nej, jeg har aldrig approachet nogen females. Har du set et fejlforsøg måske? Peter. Fra sådan dit skue ud over savannen? Du skal ikke sidde på podcasten og lyve. Nej, men det er faktisk rigtigt. Fordi jeg synes, det er sådan lidt, en folk kommer ned for... Selvfølgelig kan man godt lige smile og altså, hey, men ikke sådan approachet. Det skal man også være lidt forsigtig med, fordi folk kommer ned for at træne. Hvis folk tager i byen, så er det lidt en anden konstellation. Det er lidt mere okay. I hvert fald med din indgangsvinkel, så er det sådan. Så kommer folk deres vej ind og snakker. Ja, så nej, det har jeg ikke. Anders, sorry. Nå. Ja. Jeg har ikke mere sige. Peter Benson med blank nej. Blank nej. Så jamen, okay, så dit... Vi skal jo have en løsning. Hun skal jo have en måde, hun kan fortælle ham på, at han skal fuck af. Det der ligesom er, hun vil jo gerne have, at det her, det stopper. Så hun skal forsøge at afstemme med sig selv, hvor meget... Hvor kraftigt skal nejet være, for at han forstår det, uden det sådan er fuldstændig, at hun står og skiller ham ud nedsender, tænker jeg. Vi skal sådan lige komme over grænsen, for hun vil jo gerne have det her stoppet, og det skal jo ligesom blive sagt på en eller anden måde, så den unge mand forstår det. Hvordan kunne du tænke dig at få det at vide? Husk, forestiller du, Niklas, det er hende. Jeg vil bare have det at vide. Du har lige flexet din triceps helt vildt hårdt i toppen. Og min frontskulder. Flexet hårdt. En front base. Stop bare og holder den statisk. Ja, men hun siger, han flexer, mens han presser. Jeg tror helt sikkert, det er noget med alt andet er også flexet. Ja. Ballerne, lårene. Ja. Så prøv at kigge på, hvordan jeg spænder i mine baller for at holde en stabil hofte. Prøv at kigge på min røv. Prøv bare at kigge. Jeg kigger ikke på min røv. Kig på den. Nu kigger du. Hvordan kunne du tænke dig at blive afvist? Det er bare hey, bare sådan at sige... Ikke røre, men hvad hedder det? Bare sådan... undskyld mig, men ikke røre. Det er sådan en super ikke mixet, røre ved hunden. Hvis hun begynder at røre ja, lige præcis. Det er bare sådan lige måske lige at tage et lille sådan symbolsk skridt tilbage, eller sådan sådan sige, det... ja, sådan, nej, faktisk sådan kom måske faktisk lidt tættere på, men sådan sige sådan, hey, tak for hjælpen, men jeg vil faktisk bare gerne herned og træne, jeg synes, jeg har godt styr på det, så jeg vil sætte pris på, hvis du ikke kom hen og afbryder min træning senere hen. Hvis han ikke forstår det, ja, så må man jo give den lidt mere næste gang. Det er også godt at sige det med træningen, for så lyder det ikke som en direkte afvisning. Det er sådan en indirekte, ikke? Lidt pakke hvor man træning som en cover, for ikke at være lyde som en stor idiot. Ja. Selvom man egentlig prøver at være... Hvis han så følger den op med... Problemet kan jo så være, hvis han følger den op og siger, okay, jamen fair nok, at du ikke melder. Hvad hvis... Skal vi ud og drikke en kop kaffe sammen eller andet? Så må man jo så... Okay, du fatter det bare ikke. Altså... Kæft, man er lige... Er der nogen, der gør det? Sige det. Der er nogen drenge, der ikke forstår det. Der er nogen mænd, der ikke forstår det. Bare lige for the sake of doing so, kan vi lige... Nu leger jeg lige... Det er selvfølgelig super svært det her, men... prøv lige at sætte mig i hendes sted. Det er jo ikke sikkert, at man som pige tør det. Nej. Tør sige...
Hey, jeg kalder ham Brian. Brian, hvis hun nu ikke tør sige det til Brian, fordi det har hun jo, der, hun har jo tydeligvis ikke sagt det. Det må være, det kan være, hun ikke tør. Kan man gå på en anden måde? Kan man gøre det nemmere? Et scenarie kunne være, at humor er altid godt, føler jeg. I situationer, man ikke er komfortabel i, så kan man joke sig lidt ud af det, men i virkeligheden, så mener man lidt det, man siger. Men den skal jo leveres på en måde, så at, haha, det er sjovt, men ja, I get it, agtigt, ikke? Man kan også bare være super kortfattet. Ja. Og tage sin musik ud, og indikere, at man lytter, og tage musikken i igen, og sådan... Undskyld, hvad sagde du? Og så bare tage den på igen. Så men sådan, okay, tusind tak for det. Jeg skal... Jeg prøver det lige. Snak ham efter munden, og indikere, at man skal noget... at man har lidt travlt, man vil gerne i gang igen, sådan, det er ikke for, men det er fordi, jeg skal spise med en veninde. Stik ham en lille hvid løg, ja. Sådan at han kan mærke, at du har ikke tid til at stå og blive flyttet med. Men hvad så, hvis han så siger, undskyld, men hvor er det hen, fordi jeg skal være så spise af det. Det var bare lige. Så siger man, jamen, så er det jo hjemme med veninden, og der skal du ikke hjem. Og det kan man jo sagtens sige, at han ikke er inviteret. Det må man forvente, og det kan man fandme godt sige. Altså, udgangspunkt i, at han ikke siger mere, fordi ja. Det er jo helt vildt svært. Det kunne også være, at han siger noget andet. Noget helt tredje. Ja. Det ved vi ikke nok. Men kan man så prøve at vende den, og så sige, hvis man nu tager det fra hans synsvinkel. Det er en god idé. Og siger, okay, hun er mega sød, jeg vil gerne approach hende på en god måde, og det er kun i fitnesscenter, vi mødes. Hvordan skal man gøre det på en respektfuld eller en nice måde, hvis hun nu også synes, han var en eller anden fed logo, altså bare var mega nice? Be a man! Altså, nu gik spørgsmålet på, hvad hun skulle gøre, men ja, hun kunne måske godt overveje, at det er det, hans motivation er, at det er kun der, han ser hende. Han synes bare, hvis det, nice, det er hans his only chance, hvad så? Skal hun så være røvhul over for ham og sige, det var det? Men hvis hun så synes, han var nice, så kunne det jo godt være, det var en fed ting, han gjorde. Altså, måske lidt mærkeligt at tage hendes vægt og så køre 10 reps, men om der var en anden måde at gøre det på. Altså, ved jeg det, jeg tror... Hun siger som ros. Hun ser det som en, det var faktisk et kompliment, ja. Et kompliment. Altså, jeg synes Mortens er god, fordi den der med at man er kortfattet og prøver at cutte samtalerne ned, siger ja tak, nå, det var sgu da fedt, du gav mig et råd. Jeg skal til at køre igen. Så det er sådan, der viser man i hvert fald at man ikke er super interesseret ved at cutte den hurtigere, ikke. Så er der selvfølgelig nogle dudes og også kvinder, der ikke helt forstår den der kortfattethed og så bare bliver stående og kigger på deres næste sæt sådan helt og så venter. Ja, det var bedre den her gang. Ja. Nu tager jeg lige 10 mere, og så prøv lige at kigge på min røv igen. Ja. Fordi det er der, det går galt. Det er der, det går galt. Ja. Jamen, der er nogle mænd, der har godt nok ikke mange... Og hvis man er mand og gerne vil imponere hende, så må man jo, som Peter meget flot antyder, at hun er jo dernede for at træne, så må man jo, uden at være for skummel, prøve at holde lidt øje med, hvornår hun er færdig. Og så ser man ikke på en eller anden måde kan time på vejen ud. Undskyld, jeg synes bare, at du ser super sød ud. Ikke for at trænge mig på. Kunne du tænke dig at drikke en kop kaffe? Bare lige skrive mit nummer ned her. Kan du ikke bare tage det? Så hvis du har lyst, så skriv til mig. Hvis ikke, så er det helt okay. Præcis. En dejlig aften. Bum. Videre. Ja. Ellers så lever vi jo i digital verden, at der er vel ikke noget i vejen med at slide into the DM, så skrive, hey, jeg så dig tilfældigvis op i gymmet. Jeg har hørt, det er det værste, jeg gør. Jamen, prøv at, ja, kan man være klamt at sende en besked, hvor det er sådan, hey, jo. Og så tænker man, jeg har hørt i fuldstændig samme tilfælde, så siger de nej, så har du bare at gå hen og sige hej i stedet. Ja, de vil sige, den er også svær. Den er også svær. Ja, den er svær. Ja. Jamen, hvad hvis ham dyven, der han er i gang med hans sæt, så gider han ikke afbryde for, ved, han også skal også træne, ikke? Ja. Prøv at se, det er totalt two-edged sword. Ja, det er det. Det man gør, men vi er enige om, at der findes en app, hvor du kan bare swipe, så kan man tage hjem til en anden knælle. Men man må ikke skrive, hey, jeg så dig i virkeligheden, altså fysisk, ikke igennem et billede. Men så er det ikke okay, fordi at det var, hvor de så hinanden henne. Så det er sådan, strøget er okay, gym nej, nede i Superbrusen, den er 50-50. Hvad er det sådan? De gør det værd for sig selv, de kvinder. Se hende hjemme hos sine forældre, for eksempel. Okay. Gennem badeværelsesvinduet. Så tilfældigvis ikke, du havde gardinerne for i dit soveværelse. Jeg vil bare sige, at du så super søde, mens du sov. Her er mit nummer. Jeg har åndet det ind i glasset og skrevet med fingeren. Og hun bor på femte. Helt creepy. Ja, og det er også mig, der har glemt stigen op til dit altan. Den sparker du bare ned. Bare vælg den, det er fint nok. Jeg stjæler den over hos det læs. Nej, det er lige mig. Jeg har din nøgle. Ved du, jeg lægger bare nøglen der, hvor jeg fandt den. Det er så fint. Jeg er på del i bygningen. Slap af.
Men den er også lidt svær, fordi man som fyr skal tage first move, men i fitness er det ikke rigtigt, og DM's er heller ikke rigtigt, og hvornår er det så? Okay. Har I set den der Netflix-serie You, med ham stalkeren? Ja. Godt, den er super nem. Det man gør, det er, man bliver receptionist i det her fitnesscenter. Over tid, så siger du hej til hende. Over tid, så rydder du lidt op efter hende og varmer hende stille og roligt op. Du finder selvfølgelig ud af i systemet, hvad hun hedder. Og når du føler, at den er klar til at sige hej, kan vi ikke lige lave en realistisk en? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Så kan vi ikke bare blive receptionist. Jeg synes også, pedel, den er nemmere. Der mangler pedeller. Der mangler på pedeller. Ja. Jamen, det er faktisk rigtigt. Det er sådan, okay, så det er ikke okay at approach her, men det er okay her. Er vi i virkeligheden et sted, hvor hun skal se det som værende, hey, prøv at høre, det her, du skal bare være glad for, at der er et handkøn, og synes, du er dejlig at se på. Selvfølgelig skal hun det. Han kommer og hjælper dig. Ja. Men fordi, det er jo ikke der, vi er. Altså, hun skal af med ham her. Er vi ikke enig om det? Det er der, den er. Jo, skal skaffe sig vejen. Nej, det handler vel om, hvad skal hun sige? Er det ikke der, vi er? Hvordan skal hun deale med situationen? Så tror jeg lige, at jeg var tæt på. Ja. Så tror jeg lige, vi gør som de gør i masse med monopolet, når den kører lidt ud og sådan. Hvad skal hun gøre, Peter? Hvad er det for scenarie? Jeg synes, jeg har sagt, hvad hun skal gøre. Jamen, vi skal lige opsummere. Vi skal opsummere. Okay, godt nok. Det er jo kun en fælles. Ja, jeg synes, at hun skal prøve sådan at, altså det skal man jo lynhurtigt finde ud af. Hun er godt afklaret med, at hun gerne vil sige nej. Er vi ikke enige om det? Hun vil gerne af med ham her. Det er det scenarie. Ja. Så det handler ikke om, hun skal eller ej. Nej, det ved vi allerede. Det handler om at afvise her. Han er ikke charmerende nok, det er nogen der. Og det er noget med, at selvfølgelig der er nogle ting, der skal tages ind i konteksten her. Hun ønsker jo ikke at ydmyge ham, tænker jeg, foran folk i fitness her. Så jeg tænker, det skal gøres på sådan lidt en diskret måde, så vidt muligt. Og så skal man finde ud af, at det nej eller den afvisning, man nu kommer med, man er jo ikke et ondt menneske, men den er lige præcis nok til, at den her mand forstår det. Ja. Ja, kunne hun sige, min kæreste har lært mig det på en anden måde. Man kan smide kæresten i puljen. Ja, kærestekortet. Ja. Han ligger aldrig andet på dig igen. Så er han i hvert fald big douche. Der kan være nogle problemer der, fordi hvis du er på Tinder, og han er på Tinder. Fuck, der er nogle ting erfaring. Der. Ja. Der tænker jeg så ikke så langt. Der skal man lige sørge for at dække sin spor. Så skal hun simpelthen, så skal hun offre en hel uges til. Okay. Ja. Faktisk er det egentlig ikke bare den her mand, der skal skride helvede til. Det er overhovedet ikke hendes opgave. Det er Men det er det bare ofte. Det er ofte kvindens opgave at få... Det er fordi, hvis hun ikke får det sagt, så står han der hver onsdag, når det er upper body day. Det skal siges på en hård måde første gang. Ja. Ja. Det bliver hun nødt til. Så konklusionen fra din side var... Afvis. Simpelthen afvis. Få det sagt på den måde. Ikke den der med smidt kæresten i... det kan hun godt, det var hvis... det var bare bud. Ja, godt smagt. Min rockerkæreste. Ja. Min rockerkæreste. Ja, min kæreste Jynke, han... Ja. Til dem, jeg ved, hvem Jynke er. Det er HA's tidligere præsident, ikke? Ja, det er jo ved at være old news. Nu. Den, du skal tænke på, publikummet ved ikke, hvem Jynke er. Nej, det er jeg faktisk lige at... Altså, hvem er... Ja. Så det er sådan, jeg vil forsøge at... Så på en pæn måde... Og hvordan kan men du kan tilstrækkelig vi, kan vi give måde. Hende en sætning, så hun kan tage videre? Tusind tak for din hjælp, men jeg altså fuck af. Ja, det er tusind tak, men jeg synes, jeg har styr på det, så jeg vil sætte pris på, hvis du bare lige lod mig træne færdig. Ja. Vi ses, Brian. Den er hård. Niklas. Jeg er på kortfattigheden. Altså du sådan sige, nå, jamen, det vil jeg lige prøve. Vent om, kig i din telefon. Vi er ikke super uinteresseret. Altså kig op og find på noget andet. Ja. Eller sådan gå væk. Jeg skal lige på toilet, eller så bare smut. Ja. Daniel. Ja, min... Du sidder og tænker den der... Min kæreste. Jeg har en kæreste. Ja, du har min kæreste. Min kæreste, Brian, har lært mig at gøre tingene sådan her. Så det bliver jeg ved med. Ja. Godt. Ja, vi skal også nå nogle andre scenarier. Vi tager flere. Altså, undskyld. Vi går da bare i dybden. Jeg synes, det er godt. Og det er så fint. Det er fordi, at det næste scenarie, hun har skrevet, hvis vi skal holde os til hendes besked. Vi skal da også høre dig. Vi skal også høre morgens mening. Jeg er på kortfærdigheden. Du er på kortfærdigheden. Det er jo mig, der opdikter. Jeg skaber jo den. Ikke? Ja. Dahl, hvordan har du scoret i fitness? Jeg vil sige sådan her. Jeg har oplevet, at være tilstedeværende i træningscenter, hvor jeg selv personligt træner, dog. Men så har en person velvidende om, at jeg vidste lidt, kommet og spurgt om et løft, som gjorde lidt ondt i ryggen i lænden. Og så
Jeg tror, det er din rehab-metode, han tænker på. Sorry. Og det, der så sker nu, det er, at... Så starter jeg faktisk ud fuldstændig neutralt og fortæller, men vi snakker lidt opspænd, og hvordan ved du, hvordan man spænder i maven, og så videre. Og jeg var faktisk super interesseret i at score den her person. Men jeg starter ud helt, vil kun lære personen det helt basic. Stærkt, rigtigt, det er rigtigt. Så jeg ved hun, jeg ikke er creep fra start. Men jeg havde over noget tid sådan vist mig i centret, så hun har bygget noget tiltro. Jeg tog ikke initiativet. Hun tog initiativet, fordi hun sagde, at det gør lidt under min lænd, når jeg træner her. Hvad kan jeg gøre i den her rumænske dødløft, tror jeg det var. Så snakkede vi om opspænd. That's it. Men så næste gang, jeg så hende dernede, så kunne jeg sige, hey, hvordan går det med opspændet? Har du fået styr på det? Er det lidt bedre med lænden? Og så derfra... Så kunne jeg sådan, det var okay, og sådan, okay, men skal vi lige prøve det igen, kan du huske det? Og, sådan. Og på den måde, så fik vi ligesom kørt det ind, at så var det okay, at jeg hjalp hende. Og fra det stadie, så kunne man godt tillade sig godt det, men forskellen har været, at jeg startede ud med at være helt neutral, som om det var, jeg var slet ikke interesseret i noget. Jeg tror, det er det største. Det er min holdning, at så snart du for tidligt viser interesse i noget andet end træningshjælp, så kan det være, at nogen de mister... Det var ikke derfor, jeg spurgte dig om hjælp. Det var ikke, fordi du skulle lægge an til at knalde mig. Det var bare, fordi jeg havde ondt i landet. Ja. Det er vigtigt, det du gør der. Du forholder dig professionelt og så videre. Hvis man skal tage det fra et medlem til medlem i et kommercielt fitnesscenter, hvor at... Fordi at der er det lidt det samme, sådan som jeg ser det. Vi er tilbage til receptionisten nu. Nej, men sådan, man skal prøve, tror jeg, og det jeg sådan hører, folk ikke kan lide, er den der meget taget med bukserne nede på en eller anden måde. Sådan, det første interaktion, du har, det er, hej, kunne du tænke dig at drikke en kop kaffe? Ja, præcis. Sådan, lad være med at starte der. Start med at se, om du kan få noget øjenkontakt, uden at det er creep, sige hej. Eller måske, selvom der ikke er brystpres på den træning, måske går og spørger, hej, hvor mange sæt har du tilbage? Fordi du kører den maskine. Og det skal du måske ikke, men det meget så kommer du lidt i kontakt, sådan, der på, hun ved godt, hvem du er, så du ikke bare kommer ud af det blå. Mm. Kan du følge mig? Hun står inde på et stramme ophold, og lige pludselig står du inde med det sag. Og du snubler bare over det, du spørger, vil du med ud? Glider hendes sved. Altså, sådan nogle små interaktioner, ja, som er super uskyldige og ikke creepy. Smil. Få et smil tilbage. Ja. Sig hej. Er der et hej tilbage? Hvad siger øjnene? Lær at aflæse. Ja. Altså, er hun høflig, eller er hun rent faktisk... Er der noget mere? Ja, lige præcis. Og med taktisk maskinen, lad nu være, når hun ligger i den der single leg kickback-maskine og spørger, hvor mange sætter hun tilbage. Hun ved godt, du ikke kører den maskine. Ja. Nu så vent. Men du laver noget strategisk med din strategisk med øvelsesvækker. God, one chance, man. One chance. Og der skal heller ikke være sådan tre ledige omkring. Så, jamen... Der er tre længere. Hvor mange måneder der? Ja, det men jeg synes, det er meget vigtigt. Det er også det, jeg vil sige. Lad være med at se det som en, at du skal prøve at score fra starten af og bare få den i mål. Prøv bare at snakke med hende. Det kan være, du rent faktisk også finder ud af, at hun er fucking nederen. Altså. Så prøv bare at få en samtale op at køre. Er der noget kemi? Hvis hun svarer sindssygt bøvet igen. Så kan det også være. Cool. En dårlig attitude. Det kan også være, hun har en dårlig dag, eller hvad det nu kan være. Men små interaktioner og få det til at være hej. Og sådan ofte, hvis man... Når man har trænet, det ved du måske, Peter, når du er nede og træner klokken 4, så er det garanteret de samme mennesker, der er dernede. Altså de samme drenge og piger, ikke? Sådan nogenlunde. Sådan, man er i nogle rutiner. Det vil sige, at hvis du træner på samme tid som den her pige, nogenlunde, jamen så skal der nok over tid komme sådan et, hej. Ja. Eller sådan lige anerkendende, vi træner på samme tid. Ja. Hej. Igen, at vi har noget på samme tid. Altså, det skal nok bygge sig op, og på et eller andet tidspunkt, så kommer der nogle små interaktioner, og på et eller andet tidspunkt, så vil det give mening. Kommer det helt naturligt faktisk? Ja. Det kan også være, at der er det der tidspunkt, hvor du tænker, det er i dag, og så kommer hun bare gående ind, hånd i hånd. Today is the day. Med sin kæreste. Og det er selvfølgelig super nederen. Jeg fanger den lige nu. Det er sunshine, man. Kæft, I gør jo trætte, man. Ja, jeg forstår den godt. Today is the day. Today is the day. Men ja. Sådan vil jeg gøre. Okay, så hvis jeg var medlem. Men okay, så jeg har lyst til at få dig til at uddybe lidt. Mm-hmm. Så det vil sige, at du starter helt simpelt, ikke? Mm-hmm. Brystpresmaskinen. Klassiker. Nu har hun sagt, at hun har 3 sæt tilbage. Mm-hmm. Så siger du... Ja, okay.
Ja, så men nu får du også til at lyde som om der er et script. Ja. Det er jo ikke ja, sådan det, så går man lige ind i noterne og kigger. Okay, jeg fik smilet tilbage. Nu er det over i maskinen. Jamen, altså, hvis hun svarer, det er sindssygt, og det ikke står i scriptet. Så står det bare freestyle. Kaffe. Vi kan bare podcasten forfra imens. Ja, prøv lige vent. Skal du chestpresse? Kom over og tager jeg på en snude. Tag kendt. Kaffe. Du begynder bare at gentage spørgsmålet. Ja, sig det igen. Undskyld mig. Jeg lige får det igen. Hun måtte svare et af de forventede ting i noterne. Hvorfor har jeg ikke tidspunkt listet de øvelser, der var okay? Det er ligesom sådan en sælger, der sidder med sådan en bog, de skal følge. Hvis en potentielle køber svarer det her, så skal du køre den her, så skal du køre den her. Så sidder bare bladret i siden der. Det er simpelthen løgn. Hold lige kontakt. Jeg tror det kan noget, det her. Jeg tror, det kan noget. Men scriptet. Jeg tror, det kan noget, bare sådan at have sådan lidt en idé om, fordi hvad så efter det? Er det det? Vi stopper nej, samtalen. Nej, okay. Skal jeg gå i dybden? Ja, det er godt. Jeg er pigen. Ja. Tre sæt. Fint. Må jeg køre imellem? Ja, nå. Det kan godt være en god indikator for, selvom hun synes det er træls, men hun synes du er nice, så sælger hun selvfølgelig sige, selvfølgelig må du gerne det. Så hvis hun siger, ja. Okay, så hey, det var for sent. Hun synes ikke, jeg er lækker. Ja, så backer du over. Videre, ikke? Mm. Og hvis hun siger ja, sig ja. Script. Sig lige ja. Script. Lige ja. Ja, det må godt. Tak. Now we're talking. Følger du et fast program, eller? Du har så we doing this? Ja. Nej, men det er måske, jeg tænker sådan, man tager lige måske man tager lige et sæt. Man tager lidt sæt, og hun tager lidt sæt. Sådan, for at pauserne ikke er for akavet eller noget, ja. Så man kører kan også gå ind til ens træning. Kører det der DN coaching? Booty-program? Nej, det er løgn. Det er så ringe, jeg hører de to, der er løgn. Nej. Du henter lige den her app her. Ikke? Og så... meget bedre, ikke? Er det ikke ham gamle, der har lavet den? Så ligegyldigt, hvad hun siger, hun kører, så er det lort. Ja. Nu skal du høre. Ja. I got this. Nej, men så spørger man bare lidt ind til træning. Det vil være det mest oplagte. Nu er I begge to færdige. I har taget tre sæt hver i brystpresset, så går I hver til sit første omgang, ikke? Jo. Følger ikke efter hende. Ja, er det ikke sådan, hvad skal du lave nu? Ikke med lateral raising nu. Nå, det skal... Det står hurtigt. Du skal få... Jeg synes jo, humor er jo fantastisk. Det skal man på en eller anden måde lynhurtigt få ind i ligningen. Ja. Kan du få hende til at grine? Du har 10 sekunder. Der er den. En joke. Ja. Ikke to. Og du skal ikke kille hende, mens hun er i gang. Nej, det tæller ikke. Det er bare ikke had. Ja. Du skal ikke sætte dig med de kilo, hun har kørt, og så bare sætte dig sådan her. Så bare køre 20 gentagelser og kigge ind i øjnene. Nej. Altså, og man må vel heller ikke tage en maskine lige ved siden af, eller lige overfor. Det bliver også for mærkeligt, ikke? Bagefter, eller hvad? Nej, imens. Imens. Det er et helt andet scenario. Ja, så hun du lige får lov til at køre imellem. Du lige får lov at køre imellem. Ja. Du sidder i samme maskine. I er jo samme maskine. Det er rigtigt. Ja. I snakker om, hvad der skal bagefter. Du skal ikke sætte dig imellem. Sæt dig bare lige over for hende, og så kig. I sagde jo, hvad I skulle bagefter. Og så går man går videre, ikke? Man går videre. Så, det, man behøver hende ikke længere. Man spiller okay. Kostbar. Det, der også er vigtigt imellem sætten her, det er, at du er approachable. Du står ikke og kigger ned i din fucking telefon, men uden du sådan... Spørger noget. Altså, du er der bare sådan, ikke? Og giver mulighed for sådan på en løs og dejlig måde. Bevæg dig. Måske også kan spørge dig om noget. Bevæg dig. Nej. Undskyld, det er super internt. Det er super internt. Forklar lige, Morten. Det er fordi, at når vi har jo fotograf på, og når Frederik han skal tage billeder, så har Peter lært os, at vi lige skal bevæge os lidt. Bevæge jer lidt. Og ser naturligt ud. Jeg bevæger mig lige sådan. Ja. Undskyld. Ja. Det var. Det er en super god pointe. Vær approachable, men ikke stå som sådan en eller anden tækkende hund. Præcis. Jeg tror, problemet er, at jeg vil aldrig kunne score på den der måde der. Jeg er for seriøs, når jeg træner. Bare... så efter sædet. Så hun er bare... Han er syg, ham. Det er bare Kai Green. Ja, altså det tror jeg seriøst. Ej, jeg tror... Du ved, så efter sættet, helt smadret rød i hovedet.
skal vi have hvor man er bare bedet i vand og sidder der helt godt. Jeg kører sådan rigtig hårdt sæt leg extensions på, og af en eller anden årsag, så er det midt i juli, og du har taget dine grå sweatshirts på. Sweatshirts, bukser, pants der, så du rejser dig op, og så er der bare en motorvej af sved. Og du skal lige bukke dig ned for at samle dit dunk op, og ej. Og man kigger på en sådan lidt, og smiler, og man er helt svedig. Så er det din tur. Man kan ikke. Jeg vil faktisk sige, vi er også... Jeg er i hvert fald ikke den rigtige at spørge, fordi jeg har siden jeg var 14 eller 15, der har jeg ikke været i et træningscenter som menig. Nej, det er ikke rigtigt. Siden 19, der har jeg ikke været i et træningscenter som en menig medlem. Jeg har altid været enten personlig træner eller receptionist eller noget. Samme. Og der er bare en anden intim sfære, når man er dernede af altså erhvervsmæssige årsager, ikke? Mm. Den er helt væk. Andet, og de, ja, fuldstændig. Jeg kommer bare og spørger. Der er den der meme, der kører lifehack. Put on a t-shirt where that says personal trainer, and then you can touch every female. Hvad er det, der siger? Ja. Der er ikke nogen, der siger den meme overhovedet. Nej. Hvad hedder det? Hvad med, hvordan scorer pigen drengen? Nå, det er ret nemt, så, pigen går bare hen og så siger, hey, og sådan hjem. Ja. Ja. Så er det sådan, der er aldrig nogen, der taler til mig herovre. Det er nok... Men det er vel lidt på samme måde, tænker jeg. Nej, det er ikke helt på samme måde. Du kan ikke fuck op. Nej. Du kan ikke fuck op. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du længe du ikke er frastødende, så er den hjemme. Lad mig sige det sådan her. Du skal ikke gå hen til ham og tage hans overhead press vægt, og så køre 10 press med det, hvor han struggler for 5'ere. Det skal du ikke gøre. Så er det ude. Men nej, helt seriøst, jeg tror, at drengen, vi har ikke den der på samme måde intimsfære, har vi det? Nej, det... Det føler jeg i hvert fald ikke. Jeg kender ikke nogen, hvor de ville være sådan, det er sgu da underligt, du kommer ind til mig. Og sådan, slap dog af for helvede. Det vil jeg jo tænke. Hvorfor er det egentlig, det er sådan? Hvorfor er det er jo egentlig underligt? Det er bare fordi, vi er bare ikke lige så lækre, vi bliver ikke lagt an på lige så ofte. Så når vi bliver lagt an på, så er det fandme fedt. Ja. Bare sådan, det gør du bare. Ja. Det er noget med rollerne. Og det er også sådan, man tager bare imod det, selvom man ikke er interesseret. Nej, vi skal ikke drikke kaffe, men keep them coming, de der, jeg har store arme, ja tak, ja. Jamen det har jeg også, synes jeg. Sådan noget, ikke? Ja. Jeg er enig, Peter. Jeg synes, at det er fuldstændig det samme. Ja. Man skal jo bygge den op. Niklas, skal... jeg er vi klar. Læg an på os, fælles. I får ikke et ja, men læg godt det. Ja. Man skal bygge den op, ligesom drengen skal med pigen. Ja. Det kan, jeg vil give jer til dels ret i, at jeg tror... opvarmningsdelen, den er hurtigere, ikke? Du laver kun et sæt, hvor drengen han skal lave 40 sæt. Der er less foreplay. Det er bare sådan der. Ja. Det er sgu egentlig sørgeligt et eller andet sted. Jeg ved ikke om det er vores hormonsammensætning eller hvad fanden det er, men vi er bare sådan vi er for simple. Ja. Det er sådan vi står og er primal. Vi står og løfter tunge vægte, og så det er bare testosteron der bare kører rundt i kroppen. Det er bare styrer det, tror jeg. Jeg tror bare det er sådan, det er bare fedt. Du lyder bare som et dyr nu. Jeg kan bare ikke styre. jeg står bare og køler, og så kommer der sådan en kvindemenneske. Ej, jeg tror, jeg prøver at sætte mig i alle steder. Altså, ja. Lige nu, det er jo også helt forfærdeligt, jeg fik mig selv ud som selv. Mig selv som om. Men jeg tror, ærlig snak, kan vi ikke blive enige om, når du som pige approacher en fyr, så er det altså, lige så bare helt, det kunne være det samme. Hvor mange sætter du tilbage? Jada. Men jeg tror, der er større sandsynlighed for, at du bliver afvist som fyr, hvis du approacher en pige, alene af den grund, at piger måske oplever det oftere. Ja. Mm. Ja. Piger oplever oftere at blive lagt an på, end fyre gør. Know your audience, altså. Mm. Ja. Ja. Men det er jo lidt det samme scenarie, altså, hvis man går sådan helt sort på hvidt. Hvis du nu... Ja, det er bare ikke. Nej, hvis du nu bliver approachet en pige, som du ikke har noget... du ikke føler den samme, som hun gør. Det er, altså, rigtigt, det er også rigtigt. Hvis man nu vinder den på den måde, at det ikke er og det sker jo faktisk en 10-10'er, der bare lige kommer hen og Jessica Alba den over for en. Men at nu ikke har den der connection, så er den jo også lidt svær for en. Sådan, det er 100% rigtigt. Gøre, det er 100%. Altså. Ja. Jamen, jeg ved ikke... Drenge er ikke så primitiv. Altså, jeg tror, det var sagt lidt i sjov. Men ja, det ved jeg godt, men den skal bygges op på samme måde. Og ligesom drengen kan mærke på pigen, at... enten er der et eller andet kemi, eller hun
spørger mig rent faktisk om ting, eller altså interagerer med mig, og jeg holder mig åben. Jeg står ikke med min telefon og bare scroller på Instagram eller sådan. Det er fuldstændig det samme. Men jeg tror sagtens godt, der kunne være, hvis der er lidt kemi, at rejsen fra pigen til at spørge drengen om de skal gå ud, kan godt være lidt kortere. Ja. Så fik vi både... Har du mere telefon? Ja, jeg var lige sin sidste. Man skal også bare lige huske, hvis jeg skulle sætte mig i situationen, hvis jeg træner i et center, jeg ikke er personlig træner, så snakker jeg ikke med nogen. Altså, så er det sådan, så træner jeg for eksempel i fitnessworld eller sådan noget. Så er jeg headset på konstant, og så har jeg en plan, og så timer jeg min set. Og hvis jeg løfter tungt, så gider jeg ikke engang snakke med en eller anden fyr, hvis han kommer ind og spørger om råd eller noget. Det er sådan, det er efter træningen, eller det er før træningen. Så man skal også bare huske på, at der findes også de typer, der sådan er der, og har lidt større formål med det, end bare lige at... Nogle gange har man nogle lidt målsætninger, meget konkrete, whatever. Så skal man have helt værd. Det vil jeg faktisk sige. Så kan man godt sige, man kan godt opleve, at man spørger, hvor mange sætter der tilbage, og så kan fyren eller pigen være afvisende i forhold til mere flytteri. Kan godt sige, jeg har 3 sæt tilbage, du må godt arbejde imellem, men jeg har de her pauser, jeg prøver at overholde. Og selvom personen ikke virker flirten og ikke er interesseret i at snakke mere, så kan det godt være, at de er interesseret mere. De kan bare være rigtig seriøse med det, de er der for. Yeah. Good point. Og det tror jeg, man kan godt misforstå. Så, nå, hun er bare sur. Det kan godt være, hun er bare super seriøs med træning. Eller omvendt. Nå, han virker som sådan Brian. Det kan være, han bare konkurrerer i bodybuilding eller sådan noget. Igen er vi tilbage til, at før der snakkede vi om, hvis der lige skulle være lidt interaktion mellem sættene og sådan nogle ting, og man fik lov og sådan nogle. Det kan også være, at man bare får sagt hej og prøver at vise, at man kan godt se, at vi begge to ved godt, at vi træner nogenlunde på samme tidspunkt, og fanger dem så på vejen ud, fordi man netop kan se, at personen er en meget seriøs træningsgudinde eller gud, som ikke vil forstyrres. Eller som bare er intimiderende at forstyrre, fordi man kan se, de er super seriøse, og man vil helt sikkert føle, at man trænger sig på ved at spørge mellem øvelser, set, whatever. Og derfor skal man lige fange dem på vejen ud. Ja, det er rigtigt. Så bliver man simpelthen nødt til at drikke sin proteinshake lidt længere tid efter træning. Ja. Ej, den bliver helt står bare ude på trappen. Skal vi tage et scenarie mere? Ja, det var hele, jeg føler, det var hele skoreverden, der lige kan... Altså, nu ryger vi væk. Jamen, lad os lige få noget over en helt anden boldgade. Jamen, det gør vi nu. Ja, nu bliver det meget seriøst lige pludselig, faktisk. Okay, ja. Skider vi det? Godt spørgsmål også. Hvordan siger man til sin... Det er hendes tredje spørgsmål. By the way. Hvordan siger man til sin træner, hvis der er noget i træningen / coaching, man er lidt utilfreds med eller ikke forstår? Jeg føler, at den skal splittes op. Fordi ikke at forstå noget og være utilfreds med noget er to vidt forskellige ting. Fordi jeg føler, at den med ikke at forstå noget, der spørger man lige. Og den er relativt lige til det, derfor man er der. Men det der med at være utilfreds med noget, jeg ved ikke, om I har oplevet... Jeg ved, du har oplevet det, Daniel, at du har fået klienter fra andre trænere, fordi at de har været utilfredse med den oplevelse, der har været. Men vi kan jo snakke fra coachens side, fordi så bliver det nok nemmere for dem, der lytter med, faktisk at se, at... Hvad man skal gøre. Hvad man skal gøre, præcis. Så, men det var bare lige for opdelingen. Jeg tror, den ene kan vi fejre af ret hurtigt med, at det forstår man ikke. Så det er sådan, spørg. Ja, det er jeg det, forstår ikke, hvad du skriver i træningsprogrammet. Så, jamen, spørg. Men så skal vi høre styr på det, for fanden. Ja. Der er vel ikke så meget til den. Men, det synes jeg ikke. Har I oplevet, jeg kan prøve at åbne den med, har I nogensinde oplevet, at der er en, der har approached jer og sagt, at jeg synes sgu det her, det er mærkeligt, eller jeg føler ikke, vi har nok kommunikation, eller jeg følte, at vores forventningsafstemning har ikke, vi ramte ikke plet på den, fordi jeg synes, servicen afspejler sig på en anden måde, end hvad jeg havde forestillet mig. Ja. Har I prøvet det? Ja. Mm-hmm. Kan I huske et konkret eksempel, som vi kan prøve at tage op eller et eller andet? Behøver ikke at nævne navne eller noget, men bare sådan, vi kan snakke lidt bredt om det. Ja, jeg ved ikke, om jeg husker det fuldstændig korrekt, men så opdagede jeg bare en lille smule om mig. Men det er noget med, at jeg tror, undervejs så udvikler... Det er en klient, jeg har længe, og når man har en klient længe, så udvikler man sig også undervejs som personens træner, og der er nogle processer, der ændrer sig. Og jeg tror simpelthen bare, at jeg begynder at holde lidt mere fri i weekenden. Og det vil sige, at svartiden fra fredag til mandag, er man lige pludselig ikke vant til, at der går så lang tid, hvor mandag til fredag, der er det, som det plejer, men i weekenden, der var ikke lige så hurtigt svar. Og der gør han
det helt rigtige og bare påtaler det. Morten, jeg har tænkt over, at i en af de ugentlige check-ins, vi har, at der er nogle gange, når jeg skriver fredag, godt kan gå lidt lang tid. Mm. Og så siger jeg selvfølgelig, hey mate, det er simpelthen, fordi jeg holder lidt fri. Men altså, du kan regne med 100% fra mandag til fredag. Og hvis det er super vigtigt i weekenderne, så skriver du bare, altså jeg ser det, men altså det er med vilje, jeg ikke svarer. Mm. Og hvis du skriver, det er super vigtigt, så kan du regne med, at jeg ser det. Men så skal det også bare være super vigtigt. Hvordan tog han imod det så? Super fint. Og vi er også relativt. Der er de der klienter, man sådan, dem ser man bare øje til øje med fra starten, ikke? Så sådan, han vidste godt, at han bare skulle påtale det på en stille og rolig måde. Og sige, der var han nok lidt uforstående, tænker jeg. Kender I ikke også scenariet, hvor at man kan mærke, at hvis man afslutter et forløb, og så kan man kan mærke, at det bliver afsluttet, fordi at der har været en eller anden form for utilfredshed, der ikke er blevet italesat. Og så kan man godt som coach tage det meget personligt, fordi man bliver faktisk lidt irriteret over, at det ikke blev italesat for 2 måneder siden. Det bliver heller ikke italesat, når man stopper forløbet, men man har en fornemmelse for, hvorfor det var. Det kan være, at det er kommunikationen. Så når man siger, at man har kommunikation hver dag, så er det jo ikke sådan, at man selv skriver til klienterne. Det er jo klienternes ansvar at skrive til en, så man kan starte en dialog. Men jeg tror, der er nogen, der kan misforstå det, så det er som om, at kommunikationen, hvis den ikke er der fra klientens side, så dør det sådan lidt hen, og så har man måske sin ugentlige check-in, og så that's it. Og så føler man lidt, de føler ikke, de får, hvad de har betalt for, og så stopper de forløbet. For man, det har jeg i hvert fald prøvet, sådan nogle forløb. Men, og det er for at sige det til dem, der lytter med, at der kan man faktisk godt blive ret frustreret som træner over, at det ikke bliver italesat, så man faktisk har mulighed for at forbedre det. Fordi det er jo sådan en dynamisk samarbejde, man har som klient og træner, at jo mere klienten byder ind med, snakker og italesætter de her ting, jamen jo bedre et forløb kan man faktisk få. Fordi så har coachen også mulighed for lige at tilpasse sig, så længe det selvfølgelig er inden for det, man nu sælger, ikke? Så det er sådan en ting, jeg har oplevet med nogle forløb, hvor jeg faktisk bare, jeg ville hellere bare have klar besked. Så jeg synes ikke, vi har nok kommunikation. Så det er sådan, okay, hvordan fanden kan det være? Skal vi finde på noget? Skal jeg skrive til lidt oftere igennem ugen? Eller, du ved, så kunne man have fundet på et eller andet. Mm. Og så havde det måske været et spørgsmål om, det var en uge, hvor de synes det. Og så kunne det bare have været nice derfra. Men så er det sådan noget, hvis de ikke siger det, så trækker det ud. Og så bliver det bare så noget skal ikke reddes. Den kan ikke reddes, fordi de har allerede været besluttet sig for mentalt, at det skal jeg ikke mere. Jeg skal finde andre veje. Så hvis du skriver til din træner, om der er noget, du er utilfreds med, så det er jo bare ligesom, hvis du skal sige noget til din kollega eller chef, eller noget, du er utilfreds med, så siger man selvfølgelig på en pæn måde, men det skal jo være okay at give kritik, så længe det er konstruktiv kritik. Mm. Så det skal jo noget, træneren kan reagere på. Så det kan jo være, at der er et eller andet, du er utilfreds med, så skriver du, hey, jeg har tænkt på det her. Er det noget, vi kan snakke om? Er det noget, jeg har misforstået? Hvad skal jeg forvente? Den besked, der skal din træner altid svare ordentligt på. Hvis det ikke bliver taget godt imod, så skal det i hvert fald lige forventningsafstemme. I forhold til ting, du ikke forstår, så stiller du spørgsmål til det. Hvis du ikke kan få svar på, hvorfor I gør et eller andet, så skal du i hvert fald lige overveje. Det ved, sætter min træner meget til at lave noget, som jeg ikke, han ikke helt ved, hvorfor vi gør det. Det er selvfølgelig ikke så godt. Men det er bare, det skal der være plads til. Du skal gerne have et miljø med dine træner og et kommunikationsniveau, hvor det er okay at stille kritiske spørgsmål. Ellers så tror jeg i hvert fald ikke, det er et sundt miljø. Nej. Jeg tror også, man som coach har en opgave i at få skabt det miljø. Altså få skabt det trygge miljø. Specielt måske, hvis man arbejder med vægttabsklienter, som jeg føler er lidt mere sårbare med deres målsætninger og mentale stadier og alt sådan nogle ting. I forhold til folk, der er dedikeret bodybuilder måske. At det gælder virkelig om at få skabt et miljø, hvor de forstår, at det er okay at snakke om alting. Og der kan man selvfølgelig godt nogle gange som coach også, hvis man har perioder, hvor man har lidt ekstra travlt, så, du ved, så kan man godt komme lidt til at falde ud af den med nogle klienter, og det er selvfølgelig pisse ærgerligt, og det skal man selvfølgelig så have mulighed for at rette op på, så det ikke sker igen. Jeg tror også, en nem måde for klienten at italesætte det på er ved at stille et spørgsmål i stedet for at skrive, jeg synes ikke du svarer som du skal, eller jeg synes ikke vi har så meget. Men hvis man stiller som et spørgsmål, hej coach, hvad hedder det, jeg har tænkt på noget i forhold til hvor mange gange vi er i kontakt om ugen eller sådan. Hvis man stiller det, hvis man prøver at formulere det som et spørgsmål, så det er også svært over tekst nogle gange at finde ud af, hvordan er tonelaget, hvordan bliver det egentlig i gåsøjne sagt, det her. Så hvis man stiller det lidt mere som et spørgsmål, føler jeg at det er lidt nemmere måske både også for klienten og for få kommenteret det, for det kan også være ubehageligt
som klient, tror jeg, at skrive, jeg er lidt utilfreds med det her. Hvordan fanden får jeg lige sagt det? Og så er det, man kommer ud i den der situation med, at det trækker ud, og klienten bliver får måske set sig lidt sur eller træt af forløbet, og derved beslutter sig for, at det skal ikke være det. Og i værste tilfælde, og det synes jeg, nogle gange man starter klienter op med, så har de haft en træner for mange år siden, men har ikke haft en i mange, mange år, fordi de havde en dårlig oplevelse der. Mm. Og det kan også have været en misforståelse, de havde. Det kan også bare være, at det var et rigtig ring forløb, men det kan være, at de bliver afskrækket for at lægge penge ved en personlig træner, fordi de har den her lidt ærgerlige oplevelse, hvor man kan imødekomme det, hvis man vil, og gøre en indsats. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, vi snakkede mest lidt om online der, kunne jeg lidt fornemme. Jeg tror, det er fordi, grunden til, at den røg over på online, det er fordi, at kommunikationen er meget vigtigere på online-delen. Når jeg skulle bare lige høre, om det var, fordi det var lidt det, jeg snakkede ud fra, jeg kunne også lidt fornemme, det var, hvad hvis man er fysisk klient? Det kan være ret intimiderende for en klient, som du også var inde på, Morten, både det at skrive, at man er utilfreds med noget, så hjælper det at omformulere det som et spørgsmål, som man faktisk oprigtigt er interesseret i at vide hvorfor, og at man ikke bare hakker ned, så man prøver at holde det sådan relativt positivt. Man kan jo gøre lidt det samme fysisk, men det kan faktisk være endnu mere angstprovokerende, fordi man faktisk kigger hinanden i øjnene. Præcis. Og får det sagt. Omformulere det som spørgsmål. Hvad er årsagen til, at vi gør det her? Ja. Hvad er tankerne bag det her? Hvordan kan det, altså det er sådan nogle spørgsmål. Præcis, det hjælper også fysisk, ikke? Aldrig, det jeg kan godt forestille mig at træls at sige, det synes jeg er underligt det her. Bare sådan at sige, hvad er årsagen til? Jeg har set den her øvelse, hvad tænker du om det? Altså, så er det sådan indirekte. Prøv at forstå coachens resonance for, hvad der er, I har gang i lige nu. Jeg tror også, det er en nem måde, en nem practical til dem, der lytter med, sådan at få den vendt til det der. Jeg tror, det er meget nemmere for dem at gøre det på den måde. End at gå sådan og holde inde på det. Det er lidt ligesom, hvis man ved, man har lavet et eller andet lort i den derhjemme, eller sådan noget med kæresten, eller du ved, hvis man bor hjemme og forældrene, du ved, når man holder fest, uden de ved det, eller et eller andet. Og så de kommer til at opdage det på et tidspunkt, men den er svær at få sagt. Det er sådan, så står den der følelse, den ophober sig indeni. Virkelig. Man prøver at presse det ind under tæppet, til sidst så kommer det ud, og så kommer det bare forkert ud. Det er lidt det samme, ikke? Lad være med at gå med det. Får du nu bare formuleret stille og roligt? Så, Så kan man så noget, der kan være det værste som klient, man også kan gøre, udover at lade det ophobes, det er at bitche, eller klage, eller tale negativt, forstærke den her tvivl med andre. Om det er veninder, eller om det er andre trænere, eller... Altså, jeg har nogle gange i mine spørgerunder, jeg tog et spørgsmål op for nylig, sådan... Jeg kan ikke huske præcis, hvordan det er formuleret, men man kan læse, at hun har en træner, eller han har en træner, og nu spørger hun eller han mig til råds. Ja. Hvad gør jeg, hvis min træner ikke, whatever? Så du går til din træner, du spørger ikke mig. Du snakker med din træner omkring det. Ja. Du snakker ikke med Gud og hver mand om det. Det er fint at snakke med din ven eller veninde om, hvordan jeg har lige den her situation med min træner, hvordan får jeg lige det formuleret? Kan du hjælpe mig? Fint nok, fair nok. Men du skal ikke gå sådan og forstærke den her negative tanke, du har om, Daniel skriver ikke så meget til mig, som jeg ønsker. Det er bare træls. Så kan man sidde der og bitch og forstærke den her, i stedet for bare at sige, hey, kan du lige hjælpe mig med, jeg har den her besked, jeg gerne vil have sendt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal formulere mig. Det er jo heller ikke alle trænere, der gør alting på samme måde. Nu ved jeg fra en tidligere podcast med dig, Peter, at du har valgt at holde korrespondancer på mail, fordi så ved du, at du undgår for mange dumme spørgsmål, som du ved, at de klienter... Hvis de bare lige giver det 5 minutter, når spørgsmålet opstår, så kan de faktisk godt selv finde ud af det. Jeg går ud fra, det er dine tanker, du må lige have. Ja, og både det, at det ikke... Altså, jeg rent faktisk skal have et... Altså, kigge min messenger uden at... Uden at eksplodere. Ja. Og så når du skal svare beskeder, så sætter du ned og svarer på beskeder. Sætter nu aktivt, nu sidder jeg... Nu er jeg på arbejde, nu svarer jeg på beskeder. Præcis. I gennem mail. Det kan man så også gøre gennem... WhatsApp. Men jeg vil så sige, WhatsApp minder jo meget om Messenger, så den punger altså op. Du kan selvfølgelig slå det fra, men du ser jo stadig, der er noget, der tækker ind. Ja. Hvis du så kun har klienter derover, så ved du også, det er klienter. Ja. Så det er sådan, så man har sådan hungeren for at gå ind og svare på 5 minutter, sådan, når du træner, og det gør jeg selv i hvert fald. Sådan. Så folk har forskellige måder. Jeg tror også nogle gange, folk tænker, når du personligt træner, så gør folk det på samme måde. Så er det bare deres viden, der ligesom adskiller sig i forhold til, hvordan man programmerer og snakker med dem. Men i virkeligheden, så er der jo sådan, der er forskel på, hvor lange er samtalerne, har man overhovedet samtaler? Er der overhovedet ugentlig kommunikation, eller er der en dag om ugen, man svarer? Er der check-in om ugen, en gang om måneden?
det er jo egentlig træneren, der sætter setupet, og så køber du dig ind i det setup. Mm. Så det er jo også lidt klientens ansvar at forstå, hvad er det helt præcis, jeg betaler for. Ja, det er også trænerens ansvar, hvis man har for mange misforståelser. Ja. Og virkelig se, om man skal pensle mere ud. Altså, er man dårligt til at forklare, hvordan det fungerer. Ja. Hver gang jeg har haft en eller anden lille misforståelse, så kan jeg love dig for, at de efterfølgende samtaler, jeg har, at der bliver udpenslet, hvad det er, der bliver tilbudt, og hvordan det fungerer, så godt jeg føler, jeg kan. Ja, det kan også være sådan en lille detalje med, at du begynder bare at afslutte alle dine samtaler med, er der noget, du ikke har forstået? Ja. Og det gjorde du måske ikke før. Men det er en god pointe, eller sådan, hvis du kan se det, okay, det er gentagne gange, folk forstår ikke det, jeg fucking skriver i træningsprogrammet. Det kunne være, at jeg lige skulle se, når jeg så rette det, så ja, folk fatter det. Præcis. Eller processerne, nu er der flere, der har brokket sig over, at processen, nu snakker vi bare check-ins eller et eller andet, det er fucking crash på mobilen eller et eller andet. Få det bare rettet så, så det ikke sker igen, hvis det er den gentagende fejl, ikke? Det er så på coachens side. Men for lige at opsummere lidt, så handler det vel egentlig bare om at have god kontakt. Omformulere det til et spørgsmål, hvis du synes, det er svært at få at komme med kritik. Så hør, hvad coachen svarer. Er det et oprigtigt svar med nuancer på, som du kan se, at du er enig i, jamen så kan man måske rette det efterfølgende også, eller i hvert fald prøve at forstå coachens sted, eller så kan man måske arbejde på det i fremtiden, ikke? Ja, det, meget af det kan jo klares ved at forventningsafstemme fra starten, ikke? Helt altså, det, men det handler også om kommunikation, ikke? Altså, jo. Men igen, hvis man har misforstået noget, men det bliver også nemmere, hvis man... Ja, det er det. Altså, ja. Og hvis coachen svarer, det er ikke meningen, vi skal have så meget kontakt, for eksempel, så må man jo udtrykke, okay, nå, det var bare fordi, jeg havde forstået det lidt anderledes, og så kommer man med sit synspunkt. Men så må man jo, for at det ikke skal blive en ubehagelig oplevelse for nogen, også være sådan lidt, hvordan coachen må ikke gå for meget i selvforsvar og føle sig stødt af det. Og det må klienten sådan set heller ikke, men være sådan lidt, okay, hvad gør vi så? For I... Mål er jo at mødes midtvejs, ikke? Ja. Yeah. Vi ser jo desværre episoder med, at coachen faktisk går i selvforsvar, og så kommer med kritik den anden vej. Sådan, jamen det er dig, du skriver slet ikke nok til mig, eller din check-in er ikke fyldestgørende, sådan skiller lidt ud, ikke? Så jeg ved ikke, om der også sidder nogen derude, som har sådan en dårlig oplevelse, som nærmest er helt bange nu, for sådan, nu tør jeg da slet ikke sige noget, hvis det er den der attitude, de kører, hvor det er sådan, jeg er coach, du er klient, gør hvad jeg siger, så får du resultater, hold din kæft, ikke? Mm. Det er sådan en attitude, mange kører. Mm. Fuldstændig vanvittigt. Vanvid. Og speaking of, skulle være meget spændende lige til at, sådan, det kan jeg bare huske, vi snakkede om lige før, som er super, super spændende snak, synes jeg, hvis Anders har overskud. Overskud? Ja, kom. Hvad gør man, hvis man gerne vil skifte coach? Ja. Det har jeg oplevet. Der sagde klienten til mig. Hvordan blev det formuleret? Var det et spørgsmål? Morten, hvad tænker du om, at jeg måske skulle have en ny coach? Hvordan blev det formuleret? Kan du huske det? Ja. Jamen, jeg kan også være fuldstændig... Min klient havde haft nogle problemer med skader, knæet, og jeg sender hende et sted hen, som jeg tænker, her kan hun få saglig vejledning omkring det. Ja. og det fik hun, og det var super godt. Men den her træner, Kasper Winther er det, klassefyr, er også bare en fucking dygtig træner. Og han laver nogle ikke helt andre ting, men han gør nogle super nørdede ting i forhold til mig. Mit er lidt mere simpelt. Og det tror hun blev lidt intrigued af, og så havde hun lyst til at prøve det, og det havde jeg fuld forståelse for. Selvfølgelig. Og hun sagde det stille og roligt. Og jeg vidste jo, hun havde været ude at træne med ham, for det havde jo sagt, hun skulle. Ja. Så du ved, hun sagde det på en super fin måde, at efter at have været derude, så synes hun, det var super spændende, og så kan jeg ikke sige andet end, det kan jeg sgu godt forstå. Altså man er jo også et røvhul som coach. Det er sådan, klienten betaler for dig, og ikke omvendt. Så hvis klienten har lyst til at prøve noget andet, ligegyldigt hvor god service du har, ligegyldigt hvor fedt I har haft det, hvis klienten sådan tænker, ved du hvad, jeg føler fandme, jeg har fået meget ud af det, vi har haft, jeg skal bare prøve noget helt andet, så skal man... Jeg ved godt, man kan jo få et meget tæt forhold med sine klienter også, hvis man har trænet dem måske. Jeg har nogle klienter, det er jo plus 5 år, nogle af dem. Men det er sådan, der kan man godt tage det sådan lidt som sådan en nyrehug, ikke, når de stopper, fordi sådan, jeg tror aldrig, du vil stoppe. Jeg troede, vi skulle gøre det her, til vi var grå og gamle, ikke? Men der tror jeg også bare... Rigtig, du fordi, jeg kigger over på Peter? Og han allerede var grå, eller hvad? Jeg bare...
Slap af. Jeg ved ikke, hvorfor det var bare grå og gammel, og så glænsede dit blik bare på Peter. Nej, bare... jo, det lavede lige sådan en... Nej, det er for... Det jeg fanger jo alles sådan for... Ja. Jeg er grå og gammel, og så er det der. Men altså, hvis man er en god coach, tænker jeg også, at så er det sådan, så man skal du bare... Selvfølgelig skal du det. Vi har haft det pisse fedt. Jeg ved ikke, Daniel, du har meget dedikeret folk. Jeg ved ikke, om du har et andet synspunkt på det. Fordi jeg kan det kommer også altid an på, hvordan det bliver sagt, og hvordan har forløbet været op til. Ja, ja. Fordi at det er da klart, at man føler det som en større kniv, hvis man får følelsen af, at det er fordi, man ikke har levet op til det forventningerne. Hvor hvis klienten gør det klart, at man som coach har levet op til det, de gerne vil, men nu vil de gerne prøve noget andet. Og det kan jo være, at de vil prøve CrossFit, og du er ikke træner i CrossFit. Så selvfølgelig skal du ikke træne som mig, hvis du vil lave CrossFit. Præcis. Kan du mig? Jeg tror, ja. Kan jeg lige få lov at tænke lidt mere? Jeg har et nuanceret svar. Jeg har også noget, vi kan følge op på, indtil du tænker så. Har jeg oplevet nogle gange også, at man har egentlig forventningsafstemt, men klienten forventer lige pludselig urealistisk meget attention i forhold til, at man egentlig har et job. Altså, at de tænker som om, at de er den eneste klient, man har, og tænker ikke lige over, at man håndterer måske 30-50 klienter. Det er også mange, og det er også fuldtid for de fleste, ikke? Men det er jo, man skal jo betale nogle regninger, man skal tjene nogle penge og sådan noget. Det er jo sådan, en PT-forretning ser ud. Man har jo ikke kun 5 mennesker. Det havde man dengang, man kunne tage 200 kroner i timen, og det var en hobby-ting. Men har I nogensinde oplevet det der med, at man sådan kan mærke, okay, det er sådan, de trænger sig helt på nu. Det er som om, at de søger, at de skal have mere opmærksomhed, hvor det er sådan, okay, prøv lige back off. Altså, hvor det er sådan, jeg ved godt, jeg skriver jer til rådighed, men det er jo ikke sådan på minuttet. Altså, hvor det er sådan, slap af, om du fik 20 gram protein for meget. Det er sådan, det skal jeg nok svare på i morgen, og så kan du gøre det de næste par dage, ikke? Og der kan jeg huske nogle konkrete eksempler derinde. Nu tager jeg det bare op, og så vil du se om fordi det er i din case. Fordi jeg kan huske første lockdown, kan du huske det? Hvor man faktisk, jeg kan huske, vi havde den snakke der, man var faktisk god af sig. Egentlig så lukkede man ned for sine services, men man svarede egentlig beskeder og sådan noget. Man lavede programmer til dem. Egentlig skulle man ikke lave en fucking skid. På papiret, vel? Rigtigt. Der kan jeg bare huske, vi havde nogle snakker om, at det var sådan, folk pacede faktisk sådan, hey, kan du ikke lave et program, eller jeg synes ikke, jeg ser, I laver alt muligt andet i lockdown og sådan noget, hvor det er sådan, dude, I betaler ikke engang for servicen længere. Nej. Det er mig, der har været en good guy. Har I oplevet det under lockdown og sådan noget? Ja. Jeg oplevede det der big time. Det er min egen fejl, og det er fordi, det bliver også ved med at sige, det er også for langt ude, men det er fordi, jeg træner mange folk, der er utrolig seriøse, og de kunne ikke få fuld service, så jeg valgte at lade være med at betale dem. Nej, undskyld om, men de valgte, jeg sagde, de skulle ikke, det lød ikke. Jeg tror, der skal være flere, skal jeg skal være klienter over ved dig også. Ja. Her har du 5.000, og vi skal squat. Det var en god deal, hvad jeg betalte. I hvert fald under lockdown. Nej, jeg sagde, at de skulle ikke betale. Og så købte de alle sammen home gyms. Alle mine klienter næsten købte home gyms. Ja, så skulle du lave programmer til det. Så havde de fuldt. Ja, og så var det... Så jeg gik over lidt med Niklas. Vi skulle lave noget. Vi kunne ikke bare sidde stille, for fanden. Vi er nødt til at lave et eller andet, ikke? Og så tænkte jeg, så kan jeg sgu også lige få afstresset sådan lidt. Og så blev det hurtigt, at folk ville godt have min hjælp. Og så sagde jeg, okay, det kan jeg godt, men hey, prøv at høre, så må vi lige finde på et eller andet med noget betaling noget, ikke? Og så var der bare ikke sindssyg forståelse for, at når de så ligesom kørte program igen, at de så ikke fik online coaching delen. Altså du ved, så jeg lavede program til dem, og så sagde jeg, hvad du får programmet. Det er fint. Ja. Skal vi bare gå tilbage på betaling? Men så var der ligesom en forventning om, at vi kørte full service, og så var det bare sådan en forvirring, hvor faktum var, det var sådan, prøv at høre. Nu har vi aftalt, at jeg holder fri nu, at du så kører et home gym. Så skal vi i hvert fald blive enige om en eller anden løsning med, at så skal vi gøre det helt eksklusivt. Altså du og jeg, ikke? Men så fordi jeg starter med for eksempel coach Chris og Cecilia og så videre, så var det lige pludselig alle mand, der skulle have full on hjemmeservice coaching. Og det var sådan, jeg arbejdede lige så meget som jeg plejede, fordi de skulle have nyt hjemmeprogram. Og hver gang de fik nyt udstyr, så skulle det have nyt hjemmeprogram. Og til at starte med, så lavede jeg faktisk nogle programmer gratis, for jeg var god af mig. Stupid. Ja, og lige pludselig, så kørte jeg full on fucking online coaching, mens folk var hjemmegående. Og det var bare sådan, fuck, det var ikke det her, jeg ville, vel? Nej. Og det var ikke det, der var planen. Og jeg var gået i gang med det med Niklas, så jeg ødelagde mig selv med arbejde, selvom det var lockdown. Ja, det er bare sådan, jeg ved ikke helt egentlig, hvor jeg vil hen med det. Andet end, at jeg tror bare nogle gange, man oplever det der,
Det kommer jo af, at nogle gange så får klienten sådan helt ejerskab over en, hvor det er sådan, hey, du betaler for den her service, men det er sådan, du kan jo ikke forvente, at det er sådan 24 timer i døgnet, hver eneste minut, du skal svare med det samme. Det der, folk pacer nogle gange også ind på beskeder. Sådan, det kan jeg også huske, vi snakker om, Morten, det der med sådan, så svarer man ikke lige en dag, men så skriver lige til en inde på Instagram, hey, jeg har skrevet til dig på WhatsApp, hvor det sådan, dude, ja. Jeg skal nok komme derover, ikke? Ja. Hvor det sådan... Jeg ved, hvad min pointe var. For jeg tror, jeg kommer til at misfortælle det. Det, der skete, det var, jeg fik ikke betaling for nogen. Men så fordi, at jeg var atlet, de var atlet under mig, så når de købte home gym, så mente de, det var mit ansvar, eller program til dem. Og fordi det var deres karriere som bodybuilder og så videre, afhængig af, at jeg fik lavet de programmer. Og det var for ringe, at jeg ikke kunne levere med det samme. Fordi ud af det blå skulle alle jo have nye programmer. Normalt så er de jo forskudt. Lige pludselig så var der 30 atleter, som alle sammen havde købt home gym, så skulle jeg på samme tid. Ja. Det tager lang tid at lave træningsprogram. Ja, det gør det. Det er i hvert fald, hvis det tager en time på stykke, så er det 30 timers arbejde ud af det blå, hvor der så ikke var forståelse for, at hey, okay, jeg skal have 30 programmer på en gang. Mm. Jeg tog selvfølgelig betaling for det, fordi hvis de skulle i gang igen, så kunne de ikke forstå, at jeg ikke kunne levere på, til tiden. Men jeg var sådan, det er fordi, jeg har altså, de er alle sammen, der skal have programmer nu. Ja. Det var der, det gik galt. Ja, det er sådan, det var. Ja, så kombineret med at, sådan lidt stress over, at man kunne få 23.000 før skat af staten. Man var lukket ned, man var frustreret. Det jeg sådan... Og jeg kunne ikke få det, fordi jeg valgte at starte op med dem. Så tjente jeg for meget, så jeg kunne ikke få... Ja, præcis. Ja. Så jeg valgte jo faktisk... Så jeg valgte nogle måneder at sige, hey, jeg kan ikke køre online coaching med dig, fordi jeg skal have kompensation. Mm. Så jeg blev nødt til at stoppe al aktivitet i min virksomhed. Mm. Så ja, jeg forstår. Har I andre prøvet sådan noget også? Altså, der er flere gange, at man sådan, selvom man... Jeg har givet udtryk for, at i mit tilfælde, at jeg holder kommunikationen til mail, og sådan og sådan og sådan. Så er det som om, den smutter sgu alligevel. Ja. Og det ved jeg ikke, om det er, fordi man er en smilende good guy, og så tænker de, nu kører den sgu lige på Messenger her, eller Instagram. Og der må man nogle gange bare sige, hey. Skriv mail. Ja. Der skriver jeg bare iskoldt. Og de får sådan en, du ved, der er forskellige, altså emojis er også god til at sende sådan et signal. Ja. Så når du bare sender den helt klassiske smiley, som ligner sådan lidt en psykopat, ja. Og så lige smiler sådan lidt, så tror jeg... Ibsen-smilet. Ibsen-smilet, ja. rest in peace. Ej, tænk hvis han... Ej, det må jeg ikke sige. Tænk hvis han ser den her episode, og tænker, hvor er han, og starter her. Ja. Det kan vi ikke sige, ej, det duer ikke. Han lever stadigvæk. Sådan en joke lavede min kammerat Morten en gang hjemme på handelsskolen. Det gik fuldstændig galt. Ja. Det er, men der er sådan rimelig der skriver jeg sådan lidt, ikke hårdt, men jeg skriver sådan, hey, hej, og så navn, og så hedder det, kan vi ikke, jeg vil vente, bede dig at skrive en mail. Skriv en mail, som vi har aftalt. Jeg skrev bare, hej. Det bliver nødt til, fordi vi bliver nødt til at få et eller andet tidspunkt, altså klokken 8:30 om aftenen, og jeg har jo tilfældigvis de apps, som jeg gerne vil have notifikationer på, for jeg ved, det kun er for private, og så bling, så ligger der, og du til at, din hjerte begynder at køre, og du skal til at forholde dig til alt muligt, fuck, hvor er det irriterende, ja, det er pissehamrende irriterende, skriv nu på den mail, som jeg, så sidder jeg bare og sur, ikke? Kom nu og ringe op og slag. ja. Men du har ret i det, fordi en mail, den sætter man sig ned og giver sig tid til at læse og besvare med det samme. Hvor det er sådan nemt at gå ind i en besked, så lige, så kan man lige ulæse det. Så har man i hovedet, men så står man nede på klubben der, og så sådan, de kunne også, jeg sender den lige alligevel. Ja. Man står nede på klubben. Eller man glemmer at svare, ikke? Hvis du skriver på sms, kan du ikke markere som ulæst? Man skal til at åbne den. Yes, Og så kommer man ind i dårlig kommunikation, så bliver det et dårligt forløb, kommer den, ikke? Er der ikke en mail-emoji? Er der ikke bare et brev, du bare kan sende hver gang? Send bare en mail. Man står helt fremme i populære. Ja, nummer et. Det var bare... Jeg tænkte bare. Eggplant. Så tror jeg også lidt... Mail og eggplant. Ej, det var klamt. Så tror jeg også lidt, to be honest, at det der med online coaching, du kan skrive til mig 24/7. På mail. Oh. Nej, altså... Bøj, det kører de ikke med. Nej. Altså online coaching. Nå, hvor der bliver svaret 24/7, 365. Det er sådan, hvis der er en mand, kvinde, der skal svare på dine beskeder, så er det klart, at det ikke kan være 24/7, 365. Du får rent faktisk en ægte coach, du har betalt for. Jeg havde også en, der jeg skulle på juleferie. Sådan, du svarer på WhatsApp på din juleferie, gør du det? Nej, dude, jeg har ferie. Jamen, det er jo bare mig. Ja. Det er bare mig. Ja. Sådan, altså, jeg siger, jeg skal holde juleferie. Nå. Okay. Jamen, altså, selvfølgelig svarer jeg ikke min juleferie. Selvfølgelig svarer jeg heller ikke min weekend. Mm. Altså. Men jeg tror også, folk glemmer,
det arbejde. Ja. Tænker, jeg så svarede de, min svarede jo beskeder i deres ferie. Mm. Men det var fordi, de, når jeg når, det var arbejde. Det er svært. Jeg tror, i forhold til det der med at starte med en ny træner, hvis vi skal prøve... For lige at komme tilbage, ja. Ja. For mig set, så er det sådan, så synes jeg, at det er der absolut intet galt i. Og det er sådan, jeg kan godt lide, hvis der er en, der stopper forløb hos mig, og vil starte op med en ny træner, så er det vigtigt for mig at, sådan, at høre, okay, men er du klar til, først og fremmest, føler du, at du har lært noget? Prøv sådan at opsummere. Jeg kan godt lide have en opsummerende samtale, hvor jeg får dem til at reflektere over, hvad de har lært, hvad de tager med, osv. osv. Så de sådan, det er det sidste snak, vi har, det er ligesom, de sådan finder ud af, okay, jeg har også lært en del, der er faktisk en del gode ting også. Typisk, hvis de vil stoppe, så er det jo nok, fordi der er nogle ting, de er trætte af, eller de ser noget andet, der er mere attraktivt. Så det der med at slutte af med at ligesom have sådan en samtale, hvor vi snakker om alle de der ting, hvor vi er kommet fra, hvor vi er kommet til. Hvad er det, telefonnummer? Men alle sådan nogle ting, ikke? Det er, sådan, det er ret vigtigt, synes jeg. Men så synes jeg også, det er også vigtigt at få at vide sig som træner, og sige, okay, men kan du fortælle mig noget om, hvad du føler, du savnede? Og måske, at, hvad er det, hvad får du ved den nye træner? Men så være sådan oprigtig nysgerrig i det. Mm. Fordi det er rigtig svært, hvis man som træner mister en klient, og så de starter direkte over med en anden træner. Ja. Det personligt kan jeg synes, jeg synes det er ret svært, fordi det er sådan, jeg ligger ære i et godt stykke arbejde. Og det er ikke fedt. Altså, nej, det er fucking nederen. Men som du selv siger, man må prøve at lære det. Altså, vi har alle sammen været der, tror jeg, i en eller anden grad, ikke? Kommer jeg sgu da i tanke om, jeg lige har været der igen, egentlig. Ja. Det er sgu da en træls tendens. Nej, det er sgu da en lidt op ad bakke, det der. men det er det der med, at det eneste, som jeg synes er den forkerte måde at gøre det på, og bare lige for at sige til klienten, hvis du er klient, som kunne tænke, du har en træner, du vil gerne starte med en ny. Jeg kan ikke understrege det her nok. Du skal ikke, og jeg understreger, ikke skrive til den nye træner, før du har snakket med din nuværende træner. Selvom at det er rart lige at vide, har den her person overhovedet plads. Det er bare ikke måden, man gør det på. Du skal ikke begynde at have kommunikation bag din coaches ryg, alle de her ting, fordi det er ikke kun arbejde, der er også en personlig relation. Mm. Og man kan godt som træner, fordi hvis man er passioneret, så kan man godt sådan føle sig næsten sådan gået bag ryggen lidt. Mm. Meget, ja. Så gør dig selv en tjeneste, og snak med din træner først og sige, hey, prøv at høre, jeg har tænkt mig, jeg kan mærke, jeg er klar til, at jeg føler, at jeg har lært det, jeg skal lære af dig, og jeg er tilfreds med forløbet. Så hvad siger du til, at vi stopper betalingen næste måned? Et eller andet. Mm. Det er aldrig nemt, men det er første skridt. Og så spørger du din træner, hvordan ville du have det med, hvis jeg startede med en anden træner? Selvom at det er træls som klient, så gør det bare, at din træner har meget mere, du ved, har respekt for, okay, i det mindste er det åben omkring det, mm. og så videre. Og så kan du tage til kontakt til en ny træner. Mm. Hvis du gør det den anden vej rundt, og så du stikker din træner en besked om, nå, om jeg er klar til at slutte forløb. Nå, okay, men hvad så? Ja. Nej, men jeg er bare klar til at stå på egen ben. Okay, og det gør man så, og så går direkte ved til den anden træner. Ja, det går ondt. Det er lort. Hellere at få at vide, hey, der er noget, jeg ikke er tilfreds med, nu stopper vi, og ved du hvad? Jeg kunne godt tænke mig at starte med en anden træner. Det er bedre at få ren besked. Ja. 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 Og jeg har oplevet flere gange, en del gange, at folk skriver til mig, hvor de er ved en anden træner, hvor jeg svarer sådan her til dem, hey, først og fremmest tak for din besked, osv. osv. Jeg skal lige høre, har du snakket med din nuværende træner omkring det? Nej, ikke endnu. Okay, det første trin er, du snakker lige med ham, og for jeg skal bare lige være sikker på, at vi er cool, fordi sådan har jeg altid gjort det, især i Randers, med Nikolaj Nyvang og Frederik osv., og det var, vi snakkede om det her med, hey, du skal vide, din tidligere klient, den der, de behøver ikke engang køre forløb, din tidligere klient har skrevet til mig, de kunne tænke sig forløb, er du okay med det? Mm. Hvis PT'en ikke var okay med det, så gjorde man det ikke. Mm. Det kan man ikke forvente for folk, man ikke kender i branchen. Mm. Nej. Det var bare sådan en, det var bare en bro-code, vi kørte, ikke? Men i det mindste, så skriver man lige, hey, du skal vide, det kan jeg sagtens finde på. Hey, du skal vide, din klient har lige taget kontakt til mig. Det synes jeg bare, du skal vide. Det tøver jeg ikke med at gøre. Mm. Det er god stil. Men jeg starter med at sige til klienten, hey, har du selv spurgt din træner? Så jeg ikke kaster klienten under bussen. Ja. Hvis de så siger, ja, det har jeg, så skriver jeg lige til coachen, hey, du skal vide, jeg er i kontakt med din klient. Jeg går ud fra, at I har klidet det, og så videre. Hvis de så ikke har... Træls for klienten, men det vil jeg hellere og så have god smag og have. Mm. Ikke virke som om, jeg er sådan en, der prøver at komme ind og overtage en klient fra en anden. Nej. For der er ikke noget værre, end hvis man finder ud af, at man føler sådan lidt, at der er en anden træner, der sådan har prøvet at overtage. Ja. Det har jeg kraftedeme prøvet meget af. Hvis mine styrkeløfter atleter som træner i styrkeløfterklubber, i andre styrkeløfterklubber, det skal man for at kunne konkurrere, skal man være medlem i en klub. Og de her klubber,
der er der rigtig mange trænere, som synes, at dem, som har klubben, at hvis man træner der, så skal man være atlet under dem. Mm. Så sådan nogle små stikpiller til programmeringen. Ja. Nå, okay. Nå. Gør I sådan? Gør I sådan? Jeg tror, jeg har gjort det på en lidt anden måde. Ja, og så bare sådan små stikpiller. Og sådan, hvor jeg sådan, jeg ved jo godt, hvad de vil. Ja. Jeg ved lige præcis, hvad det er, du prøver på. Mm. Min kvindelige atlet kommer, hun er langt stærkere end alle dine tøser. I det her tilfælde, ja. Og det har jeg nævnt mange tilfælde. Mm. Du synes, det er lidt fedt, at hun træner der. Du kunne da godt tænke dig at træne hende. Ja, selvfølgelig. Det er det derfor. Det, jeg kan se det med det samme, fordi mine klienter siger det bare. Ja, det er sådan lidt mærkeligt med ham der. Han sådan, jeg synes, han... Han tilnærmer sig. Ja, sådan, du ved, så vil han lige... Så kan jeg se, når de bliver postet. Du ved, tager credit for ens atleters arbejde, fordi de tagger også klubben. Ja. Så bliver klubben også postet hele tiden. Ja, ja. Du ved, så ser det ud, som om det er faktisk klubbens atlet. Ja. Sådan, det er ikke. Mm. Det er så, hvad det er. Det, men det er bare... Som træner er der ikke noget værre end det. Heller bare at spille med åbne kort. Mm. Og så have respekt over for hinandens klienter, faktisk. Og det er ligesom, hvis man går op og ned af hinanden og har PT. Lad være med at rette på hinandens klienter. Det er bare... Vi har haft nogle cases også i Norge, som nogle gange så støder man lige hovedet mod hinanden, og så snakker man om, åh, oh, fuck, sorry, det tænkte jeg ikke over det der. Mm. Men det der med, at man kommer lige til at sige, man kan slet ikke lade være, vel? Har du prøvet det her, Q? Mm. Men det er nok til at så tvivl til, fuck, det gav min egen træner mig ikke. Lad være. Lad være med at rette på hinandens klienter. Don't fucking do it. Mm. Det er bare at have respekt for hinanden som kollega, og sats på, at den, jeres kollega skal nok få personen i mål. Mm. De skal nok gøre deres arbejde. Ja. Det stoler man på. Du. Mm. Og så altid sig, at hvis der kommer en klient opsøger et svar hos dig, så sig, prøv at høre, det lyder fint, og man kan godt sige bla bla bla, men hvis det er Daniels klient, så siger man, men ved du hvad, det er jeg sikker på, at Daniel han har fuldstændig styr på, at der er en plan med det, I gør. Præcis. Præcis. Altså, altid snak din kollega op, hvis klienten kommer og begynder at stille spørgsmål, hvor man står sådan, man vil jo heller ikke være uhøflig ikke at svare. Mm. Men altid tak, nej, hvad hedder det, snak kollegaen op, ikke? Mm. Ja, det tror jeg er nemmere, når man er kollegaer sådan fysisk i et center. Mm-hmm. Jeg tror sådan i branchen, hvis der er nogle coaches, som kan mærke, at de mangler sgu kunder og sådan nogle ting, så kan jeg godt forestille mig, at det er tiltrækkende. Jeg kan sagtens se det selv. Altså hvis der er en anden pisse dygtig person i et center, som siger, åh, det er da fedt, man kan godt tænke sig at træne hende, ham, whatever. Mm. Men ja, så hvis du, jeg ved egentlig ikke, om har du et take i forhold til det der med, hvis der er nogen Prøv bare god skik, altså det vil jeg sige. Så ja, lad være med at, fordi det er godt, hvad du tænker, at du mener det godt med lige at rette på en kollegas klient, men om du vil det eller ej, så det er ikke nødvendigvis, det sætter nogle tanker i gang, men klienten bliver, du udstiller lidt den anden i større eller mindre omgang, altså, så lad være med det, snak høfligt med dine klienters, eller dine kollegas klienter, men lad være med at prøve at rette på deres, deres træning, jeg er fuldstændig enig. Og jeg har jo selv gået i mange miljøer, hvor det har været. Altså, man kigger op og ned, ligesom I også gør, ikke? Jeg gør det ikke så meget nu her, men har gjort det. Og ja, bare... Det er det samme i alle brancher. Der er også folk, der prøver i min branche. Ja. Fucking være inde og lige finde ud af, hvor loyal er de. Ja. Ja. Altså. Lad være med at... Ja. Hvad med sådan noget, hvis man skal stoppe hos dig som klient? Hvor du oplevede det? Altså, de starter hos en anden træner, for eksempel. Hvordan vil have det med det? Hvordan, har du oplevet det, nogle cases, hvor der er en, der stoppede hos dig, så startede den anden træner, for eksempel? Ja, men der er måske gået sådan et... Altså, det er ikke sådan direkte fra... Det er, hvis klienten er flyttet, for eksempel, til København eller Aalborg, så er de stoppet mig, og så er de skiftet. Jeg tror ikke, jeg har prøvet sådan, at nu stopper jeg ved dig, og nu starter jeg ved X. Den har jeg faktisk ikke rigtig sådan... Vi har faktisk haft en encounter, du og jeg. Ja, men det var Bettina, ikke? Ja, det var meget sjovt. Og hun, det var sjovt, hun startede faktisk op hos mig. Ja. Og var faktisk mere til Peters tilgang, og gik ret hurtigt tilbage til Peter. Og det var faktisk ret spændende. Ja. Det var faktisk sådan en hun var ærlig omkring det. Og jeg var sådan, all right, cool, fair nok. I get that. Det var lidt en spændende case. Ja. Det var et scenarie, hvor det var den respekt, at man bare var sådan, hey, cool. Det synes jeg faktisk som udgangspunkt, det var, ja. Ja. Hun kom jo og sagde til mig, hey, jeg skiftede over til, jeg tror hun havde taget kontakt inden, fred være med det, men det var noget med, at hun boede i Randers, og du var i Randers, og jeg var i Aarhus, og du havde et super fedt atlet, I havde sådan et super fedt miljø dernede, og på det tidspunkt, der tror jeg kun, jeg havde
jeg var gået lidt væk fra atleter. Jeg havde en Bettina og så måske en mere. Så der var ikke den der fællesskabsfølelse. Mm. Og det tror jeg, hun søgte, og det fik hun jo ved dig. Så var der lidt i forhold til træningsprogrammering, der var noget, der var lidt anderledes fra min. Jeg ved ikke, det er måske kommet med. I don't know. Der var lidt forskel i hvert fald. Det tror jeg, der var større forskel på, hvordan vi gjorde det dengang. Ja, det tror jeg også, ja. Og der var hun sådan lidt mere tryg i det, hun fik fra mig. Det synes hun måske lige var lidt mere hende. Mm. Det er jo bare sådan, det er. Det er jo smagssag. Nogen kan lide rødvin, nogen kan lide hvidvin, ikke? Ja, præcis. Og så, ja, så kom hun tilbage. Men ja. Cool. Var det tre scenarier? Ja, fire. Fire scenarier. Synes, vi kommer rimelig godt rundt i de her... Der smus, du fandme er nok, sagen. Ja. Ja. Hvad betyder det? Det betyder, ja, det må du fandme er nok sige. Bare på tysk, ikke? Ja. Men er det... Så god skik. Ja. Yeah. Yeah, don't be a dick. Don't be a dick. Fucking asshole, altså, man. Don't be a dick. Hvis I har lyttet med derude og stadigvæk lytter med, så vil vi sige tusind tak, fordi I bliver ved med at støtte vores... projekt her med Der Shutters. Tusind tak til Line og Handværk for at vi måtte låne jeres sommerhus til at skyde i, så vi havde en location. Og så selvfølgelig som altid tusind tak til vores sponsor HelloFresh. Husk, I kan spare jer selv nogle penge op til 725 kroner ved at bruge koden FITNESS ind på deres hjemmeside, hvis I ikke har prøvet det før. Og I støtter selvfølgelig også jer boys, når I bruger den rabatkode. Måske også, hvis folk kunne lide det her format, som var sådan lidt mere scenariebaseret og ikke så træningskost, direkte spørgsmål. Måske også lige smide en comment inde på YouTube. Der kører sig monopolet. Er det noget? Ja, der kører sig monopolet. Er det noget, vi sådan skal have med på sådan, hver gang vi skyder i en episode, eller hvad er det? Giv lige en melding dernede. Giv en heads up. Ja. Og så lov. Selvfølgelig følg os inde på Instagram, TikTok osv., men især Instagram, fordi det er der, vi trækker mange spørgsmål fra. Det der, vi har trukket scenarierne fra til Der Kører Som Monopolet. Burde det hedde Der Kører Som Monopolet, måske? Det er jo Mads og Monopolet. Det er jo Der Kører Som Monopolet. Ja, der, vi er. Det er rigtigt. Ja. Eller så er det Morten og Monopolet. Ja. Ja, det er fordi, Der Kører Som er top-branded, og så er vi personer nu, ikke? Okay. Grenen. Gud, vi har en paraply allerede. Der er en we have an umbrella. Men sørg for at følge os ind på alle de sociale medier, så I kan interagere og have indflydelse på contentet, der bliver lavet, på podcasten, der bliver lavet. Podcasten, som der er en, der skrev. Hvorfor er det podcasten? Hvem er podcasten? Ja. Det var faktisk en joke, du burde synes for sjov. Ja, det synes jeg. Så, den joke, nej, men tusind tak, fordi I lyttede med. Husk at subscribe, smid en kommentar, smid en anmeldelse. Tusind tak, fordi I lyttede eller så med. Der kører stuffet. Der køres. Oh, yeah. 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 Oh, yeah.